Tælle? Jeg står og filmer. Hvad laver du, Bent? Du ser godt ud, du. Hvad skal jeg? Det gør jeg nu. Og du lige viser dit smukke ansigt til kameraet. Ej, var du sød. Hold da op. Ej, hold da op. Så kalder de ham Bent oven i kæmen. Kom nu lige den. Kom nu, Bent. Må jeg skulle komme ud. Det er langsomt videre.